Hvor stor betydning har det plugin, du vælger for din måde at arbejde på? Det skal vi kigge på i dag, hvor jeg laver en shootout imellem en masse forskellige channel strips. Velkommen til. Hej, mit navn er Claus, jeg er musikproducer, og jeg tager musik alvorligt. Den her kanal, den er dedikeret til dig, der sidder derude og ved at færdiggøre din musik. Skriv til mig, hvis du har sådan helt specifik. Jeg sidder her og kæmper med mine vokaler, jeg kan ikke finde ud af at rette trommer ind til grid. Hvordan programmerer man en synth? Alt sådan noget sjejs der. Det er meget sjovere for mig, hvis jeg har et oplæg. Hvis du sidder og stadigvæk har problemer, så tag fat i mig, så vil jeg rigtig gerne hjælpe med at få dit sjejs færdigt. Vi skal kigge channel strips. Hvorfor skal vi det? Kan jeg høre hele ølkoret glamme. Det skal vi, fordi i hvert fald for mig, som også har arbejdet på analog pulte, så det der med, at man er vant til en pult, er jo bare, det er jo den samme channel strip med en fader nedenunder. Så kan det godt være, der står kick, eller stortrumme, og på den næste står der lilletrumme, og når du kommer længere ned, står der noget andet. Men det er sådan det der med, at det er de samme værktøjer. Så første gang, du skruer op fra toppen på lilletrummen, så har du sådan en god idé om, hvordan vil det her lyde på en vokal. De værktøjer, vi bruger, afgør, hvordan vi bruger dem. Hvis du giver Victor Axelsen hans catcher, men du lige har taget 1,5 centimeter af skaftet, så vil han føle, at der er et eller andet galt. Han kan ikke se det, nødvendigvis. Jeg ved ikke, kender ikke Victor. Det kan han. Vi siger bare, at det kan det. Hvis du tager en kok, og så sørger for at tage virkelig billige ingredienser og lægge dem ned i en dyr kurv, og så skrive det her, det er fra Høgis Mose, et eller andet, ikke? Så vil han også, når han står, så vil han sige, det er sgu ikke rigtigt, det her. Så de værktøjer, de ingredienser, vi har, og dem, vi bruger, de har indvirkning på, hvordan vi bruger dem. Så kan man sige, selvfølgelig gør det. Ja, det vi skal, det er, jeg har lavet en super enkel test. Jeg har taget sporene fra Unicorn Song, der er programmeret trommer, så er der en akustisk guitar, der er noget bas. Den bas har nogle fejl. Det er det, vi ligesom skal kigge på, hvordan de her forskellige fem, en Neve, en SSL, en Focusrite, Avid's egen og Avid's egen channel strip, og så Boss Digital plus 10 dB hedder den channel strip. Hvordan løser de her problemer, som ligesom er indbygget, fordi jeg var et mega asshole og optog alle sporene sådan her. Så den akustiske guitar, den er lidt for boomy. Elgitarerne, de er lidt for sådan, har lidt for meget næse. Bassen kom jeg til at indspille igennem et guitarforstærker plugin på mit Apollo-lydkort. Så det vil sige, at den har masser af sådan, og sådan, men ikke så meget bund til gengæld, som om den har kørt sjovt nok igennem et guitar-plugin. Hvordan løser de her fem plugins den her problematik? Endelig så har jeg gjort det, at jeg har bounced de fem mix, der er kommet ud af det, så vi kan sammenligne det. For at det ikke skulle blive for uoverskueligt, så får du ikke processen, hvor jeg sidder og drejer, men jeg har sat et meget fucking stopord, så jeg gav mig selv 20 minutter til hvert mix. Prøv lige at tænke over det. 5 gange 20 minutter. Fuck mig, det er lang tid. Nå. Det gjorde jeg. Noget af det, kan jeg jo godt afsløre, er faktisk, har jeg ikke engang brugt 20 minutter på. Det, der handler om for mig, det var at sige, okay, hvis jeg får en catcher, der er blevet kortet ned, hvad gør jeg så? Hvad så, når nu den er længere? Hvad gør det så? Hvordan slår jeg? Slår jeg hårdere? Slår jeg? Hvad finder jeg ud af? Så nu hopper vi ind den her gang i Pro Tools, så kigger vi på, hvordan de her værktøjer ligesom har influeret. Dels kigger vi på, hvordan de har influeret de beslutninger, jeg har taget. Dels så kigger vi på, hvad blev endresultatet. Så vi kommer simpelthen til at hoppe igennem fem forskellige mix, lavet med ud fra de helt samme spor, helt nøgent. Og så kigger vi på, hvad der er kommet ud af det. Pro Tools venter. Nu skal jeg forsøge at holde det her så kort som overhovedet muligt. Jeg har taget filerne fra Unicorn Song, så jeg mixet dem på maks 20 minutter. Det første vi gør, jeg har mixet dem på fem forskellige måder. Jeg har startet med rå filer, og så har jeg brugt fem forskellige channel strip plugins. Jeg har brugt en SSL fra Plugin Alliance, channel strippen fra Avid uden nogen som helst form for saturation, Boss Digital, den der, som er en Focusrite efterligning, også for Plugin Alliance, og Lendel, som er sådan Neve-agtig, 1073, 1084-agtig. Det jeg har hernede, det jeg har, hvis jeg lige piller den der optage fra, det jeg har alle mine filer, de går igennem den her mixbus, hvor de rammer en mixbus-kompressor, og så bliver de ledt fra mixbussen ned på print, og print, det er det her spor. Jeg har fem playlists.
De playlist er de 5 forskellige mix, jeg har lavet. Så tager vi lige Plugin Alliance, SSL, og så ruller vi det ud af. Det, du skal detekte, du skal lægge mærke til bas, fyldighed, sådan generelt, men også selve bassen. Lilletrummen, hvordan poker den, og så vokalen, hvad der er sket med den. Så kan man sige som yderpunkter, så er der sådan noget med, med akustisk guitar og elgitar, fordi det er der, der er rigtig meget mellemtone. Hvordan har jeg valgt at løse det med de forhåndenværende værktøjer? Vi starter, og så kører vi igennem dernede af. Vi tager sgu lige et sted, hvor der rent faktisk er sang på, så er det lidt lettere at lytte til stemme, ikke? Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age of plants over meat. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. And stuff I'd like to eat. Okay, det er sgu ret interessant. Hvorfor er det det? Jo, fordi det er jo min egen øre. Altså, det man kan se, det er, der er nogle ting, der går igen. Nu skal jeg prøve at vise jer en ting, jeg godt kunne tænke mig at tale lidt om. Fejlen på bassen er, at jeg kom til at indspille den igennem en guitarforstærker. Det vil sige sig selv, lyder den således. Nu skal jeg lige have fjernet. Sådan der. Jeg skal lige have fjernet disse plugins, da de intet har med. Det er ren leg. Det er ikke det, I har hørt. Det, du har hørt, det har været selve lyden af nedmixet. Den er i record. Super, så kan jeg nemlig lytte på bassen. Bassen har den indbygget fejl, at den er indspillet gennem guitarforstærker. Nu prøver jeg lige at løbe igennem, hvordan de forskellige plugins lyder. Det, der stikker ud her, det er Neve-pluginet. Og det er, fordi jeg altid har haft sådan, jeg kan ikke huske, hvor fanden jeg læste det henne. Det her, det er et gammelt trick, du tager på en 1073'er. Den lavest mulige frekvens, low-cutter lavest muligt, og så tager du det lavest mulige mellemtonebånd, det er jo altid 360 Hz. Så booster du den ene helt, cutter den anden helt. Så kan du give hvad som helst bund. Så har jeg så valgt så at skrue 16 dB op for en high shelf på en DI-bass. Skid nu med det. Der er også distortion på. Lille bitte smule kompression. Det er bare for at sige, det var sådan, jeg løste den med Neven. Hvis vi fjerner den, og så siger, okay, hvad så med, hvad jeg synes er den mest interessante sammenligning, nemlig... Den her, den er helt clean. Du får den med Pro Tools. Det er en channel strip. Mere af navn end af gavn. Men du kan jo se, jeg gør nogenlunde de samme ting. 500 Hz, ikke? Et lille low-cut her. Ved 45. Ja, altså... Så hvis du vil gøre sådan her, og gøre sådan her. Ja, der er en forskel. Den største forskel, som du måske også kunne høre, det var faktisk, at når du summerer alle de her spor, så har udgaverne for Plugin Alliance muligheden for at trykke her. Trykke All. Hvis jeg gør det, så skifter alle kanaler. Du kan se, nu er det 4, nu bliver det til 31. De har simpelthen emuleret en hel masse forskellige kanaler, og jeg har så mulighed for, at alle de plugins, jeg har, ligesom give dem sin egen kanal. Det kan du gøre på alle de her plugins fra Plugin Alliance. Du kan enten gøre det en til en, så jeg bare kan sige, at bassen skal faktisk være 32. Ikke? Yes, vi hopper lige til akustisk guitar. Løsningen...
der har det været den her. Det synes jeg umiddelbart lød bedst. Den her, det er lidt en underlig ting, fordi du kan kun dip og peak, det vil sige, du kan kun cut eller booste. Jeg kan se, at den første gør ikke noget ved, men jeg fjerner, hvad fanden står der dernede, 6,87 ved 280 Hz. Jeg fjerner 6 dB ved 3 kHz. Jeg booster 9 dB ved 16.000 Hz. Og så komprimerer jeg lidt. Det kan sgu et eller andet, det der. Channel strippen fra Avid. Det mangler noget lækkerhed, ikke? Hvordan har jeg løst den med Neve? Ja, kan også et eller andet. Jeg hopper med det samme til stemmen. Vi kan ikke nå at gå alle sporene igennem med 5 fucking plugins på hver. Lyder jeg sig selv således? Daffodils and unicorn. Rigtig meget næse, ikke? Daffodils. Den har jeg løst åbenbart sådan her. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age of plants over meat. Daffodils and unicorns and stuff I'd like to eat. Ja, SSL klart den mest processerende lydende. Den her er sjovt nok mest clean. Umiddelbart i sig selv lyder den faktisk næsten som den reneste udgave. Jeg ved, jeg også optog den igennem 6176'eren med masser af smadder på. Og så tror jeg faktisk, det er en SM7B, jeg har lavet den i. Daffodils and unicorns and stuff I'd like. Det man også kan høre, det er, at der er stor forskel på, hvordan de indbyggede kompressorer, de ligesom tager ved vokalen, og det kan jo sagtens være mig, der indstiller det helt forkert. Det, der faktisk er lidt irriterende ved den her, det er, at man kan indstille den så meget, ikke? Det er faktisk røv irriterende, fordi når du starter op, så skal man ligesom nulstille, altså ikke nulstille, men du skal ligesom starte forfra på alt. Hvorimod, den her, den starter op. Så tænker jeg, hvis vi gør sådan her. A til B. Daffodils and unicorns. Så lyder den kraftedeme med goddammit allerede fedt. Daffodils and unicorns and stuff I'd like. Okay, så langt så godt. Så lad os lige prøve at kigge. Der er en lille bitte sidste ting. Bass, akustisk guitar, så er der nogle af de der elgitarer der. Det er det samme, jeg har gjort, ikke? Vi kan lige prøve at se en gang. Det her, det er den, der siger. Yes, der ved jeg bare. Det her, det elsker jeg bare på SSL. Det er pisse let at finde rundt, det må jeg sige. Nå, nu skal lige ned og høre på lilletrummer. Det er fordi, den her, den kan simpelthen et eller andet med det der lange attack, hvor den så samtidig engang med limiterer lidt på outputtet. Selv hvis jeg går ned og kompenserer. Den kan simpelthen et eller andet på lilletrummer, den der kompressor der. Fuck, den lyder godt. Den her, den nåede jeg aldrig nogensinde at gøre noget ved. Lad os lynhurtigt lige se, hvad man kan. Nå, men det kan da også et eller andet. Det lyder næsten sådan lidt live-agtigt.
Men jo altså også noget højere, ikke? Se, jeg leder efter noget top, så skruer jeg op her, ikke? Altså det er sådan, det er meget sjovt det der med, at det er simpelthen så afhængigt af værktøjet, ikke? Hvis den her, den var kommet op, hvis den i stedet for at starte ved så bredt her, hvis den var kommet op sådan her, så havde jeg skruet højere op for færre frekvenser. I stedet for det her, hvor jeg skruer lavere op for et bredere udsnit. Jamen, det kan noget. Det vil jeg sgu ikke afskrive nogen steder, det der. Nå, okay, folkens. Hvad hedder det? Hvad kan man så lære af det her? Ja, egentlig så kan man sige, når nu du sidder derude, så skal du vide, at det, jeg har det allerbedst med, det er sig selv. Det er, fordi den er jeg vant til. Jeg har haft den i Waves, som jeg ikke bruger længere på grund af fucking whoop. They whoop my ass. Og meget glad for den der. Også hele det der med, at man kan distorte inputtet med den der THD-agtige ting og sådan noget. Det kan jeg skide godt lide. Men det er en øjenåbner for mig, at der er så stor forskel på at lave hele lortet med det samme plugin. Fordi det gør jeg jo egentlig, når jeg laver live-lyd for nogen. Det er jo bare sådan, så står man der med sin midterspult, eller hvad fanden det nu er, gud bedre, den X32, ikke? Altså, og så er det ligesom det. Altså, jeg ved sgu ikke. Det, der faktisk er det mest sigende for mig, det hvis jeg skal være helt ærlig, det er, når jeg går herned og så lytter på forskellen på det her, på Neve-mixet, og så... Nu prøver vi lige at gøre den sidste ting, vi lynhurtigt lige gør. Da jeg prøver lige en gang at gain-matche Analyze RMS, den der, og så vores Avid Channel Strip. Den prøver vi også lige at analyze. Ja, okay. RMS-værdien i den her er lige så høj som den her. Vi prøver lige at lytte til det her. And unicorns and stuff I'd like to eat. It seems we're living in an age of plants over meat. Daffodils and unicorns and stuff I'd like. Du skal ikke bilde mig ind, at man ikke kan høre den der saturation-algoritme, som er i Neve-pluginet. Det er simpelthen, den går ind og fortætter, den laver nogle overtoner, og nu har jeg også virkelig, altså jeg har med vælge så misbrugt den på det her, ikke? Jamen Claus, hvad så hvis man har noget, der er optaget? Det her, det er jo sådan helt nøgternt, bare planket ind på nær vokalen, der har fået saturation. Hvis nu du får spor fra et stort studie med en masse Neve-plugins, Neve-preamps, så er det måske ikke det fede at pølse ekstra på, eller måske er det. Det, der er fedt, det er at bruge forskellige værktøjer til forskellige ting. Lad os sige, med de her to, til nød af det sig selv, så vil jeg eddermame godt nok være godt dækket ind. Ikke? Jeg har det kliniske herover, hvis jeg skal pille et eller andet ud, og det er jo før jeg overhovedet er gået i gang med at bruge de der FabFilter-plugins. Det er desværre det, vi kan nå i dag, folkens. Egentlig så, det her, det kunne man jo fucking bruge en uge på, altså. Men der er jo for helvede også nogen, der skal have deres mix i dag. Så jeg bliver nødt til at løbe igen. Tag det her for, hvad det er. Så det er enormt sjovt at prøve. Og så vil jeg sige, hele det der med at stille et ur på 20 minutter, og så give sig selv lov til at bare gå amok. Det er kraftigt sjovt. Hold kæft, hvor er det sjovt, altså. Det burde man lige give sig selv, ikke? Klaus og far, head out!